Og Martin, hvordan er Peru i bjergene? Smukt. Meget smukt, som Basil har sagt. De lever fattigt og arbejder i markene, og så kommer mig og Akker der på en motorcykel. Præsen forbi. Det er simpelthen kanon. Hvad har vi set? Gletscher. Og søer og marker og bjerge. Meget sjovt.